elsker bare at være ved stranden. Jamen her er også bare så hyggelig, lille skat. Jeg kan også godt lide den her strand. Mor, hvorfor sidder han sådan og gemmer sig derude? Måske tror han, at han ikke må bade. Kig forbi og spring i. Vidste du, at du må tage ophold og bade ved stort set alle strande hele døgnet? Også det private. På private strande skal der være mindst 50 meter til ejerens bolig, for at du må slå dig ned. Bliv klogere på, hvad du må i naturen på oplevmere.nu.